Ja, men de kørende igen. Håber vi det bedste. Grøn flag til Henrik Svenningsen. Det kan godt være, det var med vilje, at han lagde gassen efter Simon Theils, mine damer og herrer, og ser Riffen. Ja, det var så godt, at det er på banen et homo, og Stefan Jørgen. I forhold skal jeg helst sige i hvert fald. Kom vi øjlen, vi snakker om. Rain fast, rabbits, gone wild, panic! Den begyndte sådan lige pludselig, men trak mere ned til højre.
første gældende træk til Lars Olsen. Tidligere.
det er så der, jeg altid kigger op på motorblinken på slæden for at se, var det nødstoppet? Det var det ikke. Der er stadigvæk grønt lys, så det er... Men en af de allerflotteste traktorer i superstock-klassen, Maximum Risk, ligger på land her. Værsgo, mine damer og herrer.
men se, men så styrer der jo ind på banen. Ej. Ja, det er der til at forlange nok. Første deltager.